Halløj, halløj venner, og velkommen til endnu en fed video lige her på min kanal. I dag der spiller vi Bloxburg, fordi det er bare længe siden vi har gjort det. Og jeg ved, der er flere af jer, der godt kunne tænke, at jeg gjorde det noget mere. Så vil jeg være, det er det vi gør nu, og vi er faktisk heller rigtig kommet videre med vores hus og så videre. Jeg skal da lige tjekke det der lydting der. Der er ikke noget lyd på. Sådan der. Så er der lidt lyd på. Hvad siger I til det, venner? Håber, I har en super fed dag. Og ja, lad os komme i gang. Vi har glemt at lukke døren. Det er jo, hvad der sker. Lad os lige se, hvad det var, fordi det er altså... Jeg har ikke været her, siden jeg streamede sidst. Det er længe siden. Lad os se en gang, hvor langt vi er nået her. Vi er jo i gang med at bygge nogle værelser. Jeg kan huske, vi lavede computerværelse herovre. Se, det var faktisk lidt det eneste værelse, vi har nået rigtig sådan at lave. Og det er jo egentlig blevet ret fedt, så lad os lige fortsætte lidt. Vi skal lige gå nu der. Vi skal have bygget et eller andet her, for ellers så falder vi jo ned. Ikke? Det kan vi godt regne ud. Så jeg tænker, at denne her Roblox, jeg skal se, hvad har vi? Vi har 25.000 penge, ved I hvad? Det her afsnit her, det er byggeafsnit. Så vi går herud, og så bygger vi max. Så velkommen til, venner. Håber, I har en super fed dag, og håber, I vil nyde lidt bygge halløj her. Altså ikke engang. Hvad skal vi ikke starte med at få lagt noget tag? Det tænker jeg er en super fed dag. Så skal vi lige her. Skal jeg altså lige finde ud af, om jeg kan huske, hvordan man gør. Nå, der tog vi taget af. Det var ikke lige det. Der er jo ikke noget tag. Lad os ikke engang. Roof. There we go. Og hvad kan vi så lave her? Jeg kan nok lave noget, der matcher det der lidt flade hus-agtige ting der, ikke? Men hvis vi nu tog... Det skal heller ikke bare være sådan der, det gider jeg ikke. Men vi kunne godt have noget af det her jo. Eller vi kunne tage noget... Hvad er det her? Det er glas, eller hvad? Det er glas. Okay. Det er måske ikke så meget awesome, hvis nu bare vi i computerrummet laver glas. Skal vi ikke gøre det? Hvor er den der prik, den skal være? Jeg forestiller mig, den skal være på huset, men... Jeg kan tage fejl. Ja. Sådan der. Nej. Eller hvad? Jeg kan være lidt i tvivl. Nej, der er ikke noget tag på. Se, det der, det giver lidt mere mening for mig. Klæsplan. Man skal gøre sådan der. Vent lidt, sådan der. Nu tror jeg faktisk, vi har lagt tag på. Ja. Altså, så kan man så sige... De der lamper, vi har lavet indenunder, ikke? Jeg tror faktisk, det var HP, der lavede dem til mig. De passer jo så ikke rigtig, vel? Men det må vi fikse, når vi når dertil. Nu tager vi lige noget andet først, ikke? Nu har vi det lige sjovt med at bygge. Og så lægger vi et tag der. Der. Men det skal ikke... Det skal ikke være glas. Hvordan laver vi det der om? Cancel. Sådan der. Jeg tænker, at vi tager det her og smækker på her. Der. Sådan der. Det kan da også et eller andet. Nå, så kunne vi godt tænke os at male det, fordi det der, det skal det ikke være. Det skal da ikke være blot. Kan jeg eventuelt selv få lov at vælge en farve? Eller er det sådan en mulighed? Nå, okay, der. Super. Ja. Det er måske... Nej, det var jo, kan man sige, så det skal det ikke være. Vi skal lige tjekke ud med væggen her. Hvad ser pænt ud til, ikke? Gul tag. Ah, det bliver det så ikke. Grønt tag. Det bliver det heller ikke. Må da også godt være en lille smule pænt, jo. Ja, der er vi, nu er vi lidt derhenne af, synes jeg. Altså igen, ikke? Ja. Det der, det er sådan okay.
Det er måske ikke så tosset heller. Det der. Hvad? Er det ikke det der, det skal være? Det synes jeg, det er det, vi tager. Det er det, vi går med, fordi det synes jeg faktisk er ret fedt. Jeg ved ikke rigtigt, om der mangler vinduer. Det kunne jo godt sådan ligesom... synes, der gjorde, men det gør der nok ikke. Jo, det er nok bare, fordi man er herude. Eller den mode, man er i lige nu. Skal vi lige... Vi går lige ind og tjekker det der glastag der. Vi skal nok have gjort noget ved de der lamper der. Det kan vi godt regne ud. Altså, vi skal nok i det hele taget have gjort noget. Og se nu der. Det er derfor, vi skal bygge gelænder. Fordi, og så skal vi have bygget nogle lamper, fordi jeg kan ikke se noget som helst andet end herinde. Hende kan jeg se rigtig meget. Men jeg ved ikke rigtigt med de der lamper, om det ser lidt dumt ud eller hvad. Men det er da meget fedt med glastaget. Hvad siger I til det? Hænger de... Skal vi bare sige, at det faktisk hænger lidt på glastaget der? Det er det, vi gør. Lad os lige bygge noget mere. Vi skal lige have bygget et gelænder. Og vi skal have indrettet. Og jeg skal hoste. Øjeblik med mig. Så tilbage. Sorry, dude. Nå, lad os hænge. Vi skal bygge. Vi skal bygge, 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 bygge. Vi skal... Hvad skal vi? Vi skal op på... Vi skal ind og fat i... Vi skal lige have taget taget af der, sådan der. Og så skal vi se... Vi skal jo kunne bygge her. Jeg tror bare, vi kan nu, ikke? Fences. Jamen, lige nøjagtigt det, vi skal bruge. Det er jo bare lige... Er det udenfor eller indenfor? Er der fences til... Ja, okay, man kunne selvfølgelig have bygget en vinkeltrappe. Vi kan bygge en rulletrappe, venner. Altså seriøst, så skal vi jo aldrig gå, jo. Ja, det er ikke lige det, vi skal bruge. Vi skal bruge gelænder. Der er kun ligesom den der. Rollstairs, der har vi lige tjekket. Trash, jeg skal ikke bruge noget trash. Okay, lad os lige se engang. Er der noget her, som vi kunne bruge? Jeg synes bare, det ser så... Uden der sagt, okay, den kunne man godt bruge, den er grim. Vi kunne bygge en hæk derinde som gelænder. Måske ikke lige det fedeste, hva'? Lad os lige tjekke den her uden gang. Hvad gør vi så? Altså, det er virkelig bygning for begyndere, det her. Kan du stå? Okay, du kan stå herhen, men du kan ikke sådan stå. Jeg er godt klar over det. Nå, okay, man skal sådan der. Det kunne have været meget fedt, hvis den ligesom havde passet en lille smule bedre, ikke? Okay, 625 bananer, bare for at slippe knappen. Okay, det er fint nok. Det tror jeg er okay. Jeg ved ikke rigtig, om gangen her er for smalt, men det går nok. Vi tester det ud senere. Hvad skal vi mere bygge, venner? Nu skal vi skal indrette det her. Det må være, ligesom være... det må være soveværelse, ikke? Er det ikke det, vi siger? Det er det, vi siger. Og i soveværelse, der skal der være en fireplace. Jeg har lige spørgsmål, hvad det skal være for en. Det skal nok være den der sådan lidt... Den virker lidt julagtig, ikke? Hvis vi nu sætter den der... Og så... Går vi med... Lad os se en gang... Hvad skal vi have? Vi skal have nogle møbler, vi skal have en seng. Helt sikkert, vi skal bruge en seng. Pillows, pads... Decorate, måske... Beds, yes sir, tak. Jeg tænker, at vi går med... Jeg tror, vi går med den her. Kan du rotere? Det kunne du godt. Jeg skal stå op ad væggen. Kan du ikke det? Men lidt der... Jeg kan huske noget. Tror jeg nok. Se der, hvor han kan. Jeg har jo fået en masse fifs hen ad vejen. Fifs! Ja, ikke? Så vi kan godt det her. Så lad os se en gang. Er der noget, der hedder sådan soveværelse-agtigt? Det er der ikke, ved du? Det er der ikke, tror jeg. Decorations er der jo bare selvfølgelig. Skal vi have et... Nej, vi skal i hvert fald ikke have et tip derinde. Ikke de der. De var ikke særlig pæne. Comfort, hvad har vi der? Okay, der har vi sådan lige lidt møbler. Man kunne jo godt have noget bord og stol derinde. Det kunne se meget hyggeligt ud, ikke? Så er det bare lige, hvad det skal være for noget. Jeg tror, den der, fordi den, prøv at se, ryglænet, det passer med sengen. Så det er vel næsten den, vi skal have. Så hvis vi nu sætter den... Hvis vi nu sætter den her.
sætte den ind til væggen der, sådan, sådan ligesom pejsestuen herovre, ikke? Måske vi skulle have, eller skal vi sætte det herud måske? Det kunne man selvfølgelig også gøre. Sådan der. Kan jeg så lige samle dig op? Det kunne jeg godt. Så nu sætter dig lige der. Sådan. Så skal vi bruge et bord. Table, please. Table. Decorate. Prøv lige. Nå, det var der, vi var. Tables. There we go, man. Okay, hvad skal vi så have for noget bord til det her? Lille hyggested, vi er i gang med at etablere. Skal bare have et eller andet, der matcher lidt. Må ikke det? Det er måske lige det største af alle bordene. Kunne vi få et, der var et lille smule mindre? Det kunne vi godt. Det passer faktisk meget godt i farven, så det tænker jeg, vi tager der. Så kunne man godt have en, lad os se en gang, chairs. Yes. Okay, den der matcher, ikke? Men den ser ikke sådan særlig synderlig vildt behagelig ud, gør den det? Eller er det sådan en højrygget fætter? Det er det selvfølgelig. Og det var måske ikke så tosset. Den kunne godt stå her. Okay, nu regner det. Skrald lige ind i huset, og jeg er jo lige penetreret af. Hvad har vi her? Decorations igen. Vi skal, lad os se engang, vi skal have nogle blomster og noget, ikke? Vi skal også have noget lys. Lad os se, hvad har vi? Har vi nogle store blomster eventuelt, fordi jeg vil ikke sætte 1000 små blomster. Lad os se. Vi kunne godt bruge den der. Okay, den er sådan rimelig fornuftig size. Den sætter vi der. Og der. Ja, ikke dårligt overhovedet. Der. Sådan. Lad os se engang. Nej, hvad gjorde vi nu? Det var ikke det, vi skulle udvælge. Det var ikke det. Det var der faktisk ikke nogen, der sagde noget. Jeg gjorde ikke i hvert fald. Det er helt sikkert. Det var spillet, der gjorde det der. Vi er ligesom i gang med at indrette soveværelse først. Lad os se. Så skal vi bruge nogle... skal have nogle borde. Curtainstikardiner. Hvad har vi ellers? Altså, hvad er natbord-agtigt, ikke? Lad os se en gang. Lige have et eller andet, som vi kan lægge vores telefon på, og vores briller og alt muligt, når vi går i seng. Må ikke det dem der? Er der ikke nogen, der passer lidt bedre i farven? For det, så stikker det der helt af i alle mulige farver. Jeg kan måske... Eller kan vi male den der bordplade der, for jeg synes bare den... Og så igen, den passer måske meget godt med sengekanten, varmen der. Det ser måske ikke så tørt ud. Jeg er jo sådan lidt brun i nuancer, ikke? Det er okay. Det kan vi godt bruge. Og så skal vi bruge... Vi skal også have noget på væggene. Og vi skal have et skab. Ja, det er, hvad der er skab. Okay. Så... Hvad skal vi så gå med? Skal vi gå med noget hvidt der, eller noget... Vi kunne selvfølgelig male det samme farve som væggen, kan vi ikke det? Okay, der er flere modeller her. Lad os tage den der, til at starte med i hvert fald. Hvis vi nu sætter den der. Lad os se, hvad der ellers er modeller. Så er der den der. God, man kan jo godt ligesom... Ah, okay, se lige her, man. Ej, sådan skal det ikke stå, vel? Nej! Kan du ikke så lige med den, eller hvad? Det kunne være fedt, hvis den snappede lige der, eller sådan noget, ikke? Altså, den kan godt snappe sådan her, men den er måske mest bygget til at være sådan der. Det virker bare lidt mærkeligt at gøre, ikke? Hvis vi ser det forhold. Og det virker underligt. Det vil jeg ikke selv kunne holde ud at leve i. Hvad er det? Hvad så med den der? Snapper den, eller hvad?
det gør den faktisk. Så tager vi den. Og så tænker jeg, at vi tager... Nej, ved det lidt. Gå lige tilbage igen. Jeg skal se. Var det den der, vi prøvede lige før, som vi ikke kunne få til at snappe, ikke? Jeg prøver lige igen. Okay, hvis man nu har lige en idé, ikke? Hvis man kan få en lille tv-skærm til at stå derinde i hullet, ikke? Så er det måske alligevel meget fedt. Men jeg synes det er grimt. Jeg går med, det er grimt. Det er virkelig grimt. Og jeg kan ikke få den der til at snappe. Så ved du hvad, vi får lige sådan en her mere, der forhåbentlig snapper, ikke? Som snapper, ikke også? Du kan godt snappe. Du ved godt, hvad man snapper, ikke? Snap. Gør du i hvert fald ikke, mand. Okay, der er to skaber også meget godt. Det kan jeg også noget. Sorry. Nå. Lad os så lige se en gang. Vi skal bruge nogle... UI decorate. Vi skal bruge nogle billeder. Billeder, kom. Og lys. Vi kan lige starte med lys. Lad os lige se, hvad mulighederne er her. Vi skal i hvert fald have noget lys henover her. Ja, vi skal i hvert fald have sådan en der, ikke? Jeg tror også, vi skal have to. Sådan der. Her skal vi lige have en sengelampe. Her. Og... så skal vi have noget, der giver lidt lys her. En gadelygte, det skal vi i hvert fald ikke have. Hvis man godt har noget, der hænger i loftet. Og så igen, ikke? Der er også sådan lidt... old style. Man kunne måske gå med denne her, for ligesom at få noget... Altså, det er jo ligesom fordi, at... der skal også være noget ordentligt læselys til, når man sidder og bliver klog. Man passer bare ikke rigtig ind, den der, vel? Det vil vi godt blive enige om. Det er jeg enig med, der. Den der er nok den, der passer bedst. Er det lige det der, eller hvad? Det ser lige ud her. Når man så kommer ind, så er det garanteret ikke lige, vel? Det ved vi alle sammen. Billeder kunne jeg rigtig godt tænke mig at finde. Det var i hvert fald ikke der. Counters. Okay, det er dem der. Training. Ja, det må jo næsten være decoration, så. Lad os lige se en gang. Hvad er det der? Hvorfor er der... Okay. Det ligner noget fra Minecraft, men det kan også have sin charme. Sådan der. Og hvad har vi ellers af billeder? Vi kan bare lige bruge lidt mere billede, fordi ellers bliver det sådan lidt tomt på væggen, ikke? Jeg tænker ikke at putte et fjernsyn derind, fordi jeg tænker, at vi kan godt lave et soveværelse uden fjernsyn. Ikke? Det kan vi godt. Det lyder kedeligt, men det kan vi faktisk godt. Jeg tænker... okay, det var et meget lille billede. Det kan ikke engang stå der. Og vi skal også have noget på... der. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke kan få mine egne billeder herind. Jeg har prøvet, men det er lidt en umulighed. Jeg ved ikke. Ja. Jeg ved det bare ikke. Kommer lige sådan en lille kaktushygge der, ikke? Det kan godt bruge. Kan alle bruge. Det kan alle lide. Okay, tak. Jeg er blevet gæst. Det er fjong. Okay, vent lidt. Det her, det kunne se meget godt ud. Hvis det hænger lige. Ellers er det jo bare grimt. Det der. Ja. Jeg siger til det, venner.
Begynder det ikke at blive bare sådan lidt awesome? Det synes jeg altså, det gør. Jeg er selvfølgelig også, skal jeg jo selvfølgelig også synes det nu, og jeg sidder og bygger det jo. Sådan der. Så er jeg ikke, der, jeg skal selvfølgelig ikke blive for meget, men... Sådan der. Må ikke det sådan er et rentabelt pænt soveværelse? Det synes jeg, det er. Okay, ej, entréen her, der skal vi altså også lige have noget lys. Så lad os lige gøre det en gang. Og nu skal vi så noget af det, jeg hader allermest. Fordi lyset i gangen, det består af dem her. Og det er bare det værste, jeg ved ikke hvorfor. Og sætte dem. Langt hen skal den, ikke? Og se, de sidder skævt, og... Ej, jeg kan slet ikke have det, mand. Sådan der. Okay, jeg... Åh, jeg håber det lige nu, fordi ellers så... Åh, jeg dør af det. Jeg kan slet ikke have det. Jeg skal lige have en her. Det må være sådan der. Yes. Yes, okay. Så er der altså lys i gangen. Skal vi lige gå ind og få kigget det ud en gang, det vi har lavet her? Yes, lad os komme ind sted og se. Se hernede kan vi blive enige om, der mangler stadig lys, ikke? Men det, altså gelænderen er blevet godt. Og lyset herude, hvordan står det så til med det? Ej, det er faktisk... Det er faktisk okay. Det er egentlig ikke så tosset, vel? Så nu er der lys. Der er ikke nogen stikkontakt, så vi kan slippe for det, men pyt med om det. Så er der herinde. Der er sådan lidt dunkel stemning, men igen, det er jo soveværelse, så det skal være lidt hyggeligt, og... Ligger man godt i sengen? Man ligger mega awesome i sengen. Sådan der. Og der er kommet skab. Uop, det er lidt tomt, ikke? Sådan der. Så er der altaner. Det kan godt være, at vi lige skal have lavet altanen, inden vi hopper derud, ikke? Men ellers synes jeg, at det... Det er ribben awesome fedt herinde. Men ellers så synes jeg faktisk, at det ser da meget godt ud. De der to hænger der, og så de der to, dem hænger vi lidt for skudt. Det er lidt ærgerligt, der er det samme motiv på, kan man. Og så får jeg selvfølgelig kun lige de der. Vi kan lige gøre sådan der. Så ser det ikke helt ens ud. Det gør vi også lige herover. Lad os jo gøre sådan der. Ja, fedt. Sådan der. Sådan, venner. Hvad siger du til det? Jeg tror, at det her, det er... hvad nu? Så slukker jeg lyset, bare fordi, at den synes ikke, jeg har betalt regninger. Det gør vi da bare lige. Pebbles. Så er der lys i hytten igen, venner. Så venner. Jeg håber, I har hygget jer med det Bloxburg-byggeri. Og vi har fået bygget lidt tag og glastag og soveværelse og et entré har vi hygget med. Så ja, smid en like, hvis I kunne lide det. Og kommentar, hvis I har noget at sige, så gør I bare det. Og ellers så til vi ses igen, så må I have det rigtig godt derude. Jeg håber, vi ses i næste afsnit. Hej, pas godt på hinanden.